Hej YouTube, og velkommen til SG, Survival Games, eller Hunger Games, kan det være. Inde på cubecraftgames.net, og vi er selvfølgelig begge to. Vi er optaget helt sammen nu, og I burde også kunne se os, hvis vi har fået det til at virke. Hvad fuck laver det, man? Gå nu væk med jer. Nej! Du skal hoppe rundt om den. Jeg har spillet rigtig meget Hunger Games, Alexander har også prøvet det, men jeg har spillet rigtig meget i sidste periode. Du ser ham der, mand. Fuck laver han. Jamen, han yeah, man. Fuck der er, man. Nu starter den altså om 7 sekunder. Du skal op på skiltet, yeah. Eller på fence. Ja, med røvhuller. Hallo. Ja, står I med mig? Står I med mig? Ej, jeg starter ned og mame igen, mand. Eddermame for dårligt. Du har ikke på den her map, det skal I sige. Det har jeg. Jeg har spillet den rigtig mange gange. Altså, det kig lige til din højre side. Den der hul under klippen der, der skal vi hen. Den der, det der hul. Nej, hen ved vandfaldet. Altså, okay, det der, det der kæmpe store hul, det er jo det samme. Det er virkelig stor chance for, at vi dør af den her. Ja, der er allerede en, der lå derhen. Han tager kisten, der er foran. Pis, mand. Det er dejligt. Løb og hop, Heaton. Løb og hop, Heaton. Der er en efter os, det kan jeg se. Skynd dig videre. Følg mig, fordi jeg kender et sted, hvor der er sindssygt. Ej! Det var det i muren. Jeg har mor. Skynd dig herop. Op. Og så, nej. Herop. Her, bagved. Herop, der er ikke nogen, der går herop. Der er så mange kister her, folk de ikke tager. Det er simpelthen så easy. Den der kist vil jeg vende med at tage, hvis jeg er helt op. Så kan man gøre sådan her. Nå, fuck, du er henne, mand. Og du går herop, eller hvad? Ja, og der er en efter os. Fuck, jeg skal skynde mig at tage alle kisterne derop. Okay. Ja. Kom nu med et svær for helvede. Jeg er sikker. Ja, kom nu. Så gå væk. Bare løb. Jeg skal nå mig. Der er en kist her, mand. Yes. Jeg vil væk. Yes, han har ikke noget svært. Han skal bare ud og... Ja, jeg kommer nu. Jeg kommer hjælpe dig. Ej, vil du være han... Ja, du har svært, mand. Sådan. Bare bøffer med en. Mand. Hvad så din nar, mand? Hvad fuck ved du, mand? Jeg fik fisk. What the fuck? Jeg kan tage fisk på mig, mand. Jamen, det gør han, fordi at, han vidste godt, at han ikke har nogen chance. Ved du hvad? Vi fik ham. Jeg ved ikke, hvorfor nogle kister du har taget. Du tog den der op, okay? Ja, jeg tog den der. Der var bare en armor plate, hvad hedder det? Test. Breast armor. Ja, test, præcis. Jeg har en økse nu. Der er, hvad hedder det? Her i junglen, der er tre kister. Efter den ene har du taget så. Yes, jeg spiste fisk. Det var fisk, man. What the shit? Jeg har kylling og fisk. Øj, der er en kiste her. Ja, præcis. Det var den sidste, vi mangler. Øj, der er potion marketing i. Og det er bottle of XP, garanteret. Det er lige vildt. Bottle of enchanting. Ja, enchanting med XP, kan man. Så skal vi ned i en mine. Vi skal ned i en mine. Det kan godt være det. Skal ikke betoffle her. Nam, det gav ikke en fuck, mand. Jeg har en, prøv at se engang. En cockfish. Snygt fix, jo tak. Så, den gik rigtig med to. Ja, den gik med to. Øj, jeg kan huske der. Så skal vi herned. Okay. Jeg ved ikke om... Hovvendig lidt. Hvad har du af armor? Jeg har iron, og så har jeg har faktisk en læder her, hvis du godt vil have den, men det kan nok ikke bruge. Ja, sko. Ja, jeg tog den her, så tog den, jeg fik den her. Okay. Så der kommer en kiste hernede med, og nu kan du se, nu har vi sådan rimelig... Øj, der er en bue her. Yes, jeg har pile. Skal jeg sige, jamen den er mit 7-8-5. Jeg har det, der starter til et sent, hvor jeg har en egen økse, så går jeg den her vej normalt, fordi at, der er to kister herinde, og der er Tim herinde, tror jeg. Der er Tim. De spiller defensivt, hvis... Ej, de er ude i vandet. Ej, siger han ude i vandet? Nej, er han død eller hvad? Nej, han er sgu af. Han endelig... Øj, jeg vil have den der. Øj, en hjelm! Du tog min hjelm, Kasper. Det er ikke sødt. Men jeg har du ikke en hjelm? Nej, men fuck det, hvor du er. Vi skal have ham der derop. Det kan jeg ikke engang finde ud af. Det er godt, det her. Han er inde i et rum. Der har faktisk aldrig været andet. Jo, han er der. Han er der. Han kommer der. Der er potato her. Han er der. Øj, guldsko. To sko fik jeg her, mand. Jeg fik... To sko. Jeg ænger sammen op. Hallo. Se, de guldsko. Øj, der kommer en. Ja, ham der. Jeg ramte ham, jeg hitter ham med bu. Kom her, mand. Kom her. Hvordan fuck kommer op her i games? Sådan der, jeg fik ham. Jeg er op. Hey, hen ned, han er en sting på bunden. Han havde fucking OP ting. Ja, jeg synes, ja, han ja. Hackers. Oh my god, den nuke, mand. Han havde ingen skills overhovedet selv. Jeg var op. Kasper. Alexander, vi kan dele den, når vi kommer op. Og et æble, mand. Fucking nice. Jeg skal have noget at spise. Ej. For nu. Skønt, der er for satan. Hvad skal der mest egentlig? Kan man se det her? Hvad der skal der mest? En jernøkse eller et stensvær? Lige meget. Ja, hvis det er jern, så skal du trække en fra. Altså jernsvær eller de her svær bedst. Jeg har noget til dig. Ja, der er også en kiste her. Ej, et træsvær med ingenting. Yes, og en iron plate, den vil jeg godt have. Yes, jeg har også stensvær. Ej, der er også en hjelm her.
Giv mig lige den, mand. Jamen, okay. Har du, ja, det er præcis. Har du bukser, så har du den der. Ja, jeg har ikke nogen bukser. Hvor meget skal den? Jeg skal have 5, jeg skal have 4, så skal jeg have øksen, fordi jeg skal have mere. Ja. Men jeg har faktisk guldæble her, hvis du godt vil have det her. Det er PSOP i Deadmatch, det kan jeg sagtens bruge. Ja, her. Hvordan kaster jeg? Jeg har ikke spillet det 100 år, mand. Jamen, det er fint. Tag bukserne på. Jeg har givet dig nogle guldbukser. Ja, fordi det er dumt, hvis jeg tager det her guldæble, fordi det er på 2 sek, mand. Altså. Jamen, så bruger det Deadmatch, fordi at, det gør, at jeg kan liv hurtigere, og så har 2 ekstra. Og i Deadmatch... Og tænk bare på, jeg skal ikke rigtig der, hvis vi vinder. Vi vinder den her, fordi der, vi det gør vi mod tror, to. Det. Prøv at se, der er 4 pladser tilbage, vi er 2 af dem, det vil sige, der enten er der 10 tilbage. Nå, og så man kommer til sådan her runde igen, som... Der er sådan her. Lad nu være, mand. Der er Deadmatch om 30 sekunder, det vil sige... Hvor er du henne? Jamen, hvor er du henne? Det er dumt svar, som du har ham at tænke på, egentlig. Prøv en gang, Sigurd, der er Deadmatch om under 30 sekunder, ja. Og så mødes vi med den, og... Ej, jeg håber ikke, jeg er bare bange for, at han er sådan en total overpowered fuck, mand. Spil defensiv, hvis han er diasvær, så skal vi... Sygt med diasvær, mand. Det har jeg haft tit. Den her server er rigtig... Du kan ikke få diamant egen på den her, mand. Øj, mand. Han er diasvær, fuck. Hvor fuck er han henne, mand? Han er her, han er herinde. Jeg skyder ham, han står og sigter på mig med en bue. Ja, jeg kan også se ham, ja. Ej, man skal også skyde ham. Ja, men han rammer mig ikke. Jeg har ramt ham 2 gange. Han står og skyder. Pas på! Ja. Gå væk! Sådan der. Kom nu. Yeah, man! Så mig igen. Nej, vi skal have en kamp. For seernes skyld. Altså normalt, ved du hvad, du får diasværet. Så tager jeg buen, for det er jeg rigtig god med. Og så har jeg stensvær. Så jeg har også bedst armor. Hvad sker der? Okay, det er fordi, det er fucking lige op der, sådan. 3, 2, 1, så er der kamp. Der er den bedste mand vinde. Husk, du har helt klart fordel ved at... For helvede! Har jeg overpowered bue, mand? Jeg er pisse god med bue, synes jeg selv i hvert fald. Ej, what the fuck? Det er pisse... Man, fuck, kunne du skræmme mig derfra, mand? Jeg kunne skræmme dig. Det var dårligt. Jeg vandt. Fuck, hvad er dårligt, mand? Ej, det er også fortjent. Ah, tak. Og spiller godt. Det gør du fandme også. Det er fandme... Altså, giv ham lige en hånd, mand. Han har kun spillet der 2 gange nu. Det første gik lige galt med optagelsen, så... Giv ham lige en hånd for det. Det første. Vi tager lige en mere, og så... så er det her første episode. Jeg håber, I kan lide det, for det var resten. Yes, så er det... Game 2, og det er Fairytale, den har du prøvet en gang før. Vi skal til vulkanen. Skal ikke deroppe, der 3 der er, den der store bønnespiger der, mand? Ja, det har jeg prøvet, så skal det komme nogen vej lige pludselig, og så står du bare der. Kæft for en gang ham der hernede, mand. Er du klar? Vi skal ind til vulkanen. Hvordan er den, mand? Her, følg mig. Og husk, der er 2 kister om bagved. Du tog den ene før, den på siden, det var fuldstændig rigtigt, og så er der også en om bagved. Hvad hedder det? Jeg tager 2 indeni, og så er der den der nede i hjørnet. Og hvis jeg ikke får noget svært, så er jeg pænt fucked, fordi folk de har mig... Ja, jeg fik et træsvær, det er udmærket. Jeg har også chainbukser. Okay, man. Jeg har stingsvær. Her, jeg dropper et træsvær. Tag det lige. Jeg har taget kisten. Der. Ja. Skal jeg vise dem? De der 2 kister plejer jeg at tage, men så er der en... Nå, der er også en kiste her, men den har du taget. Okay, fint nok. Der er en kiste her. Til højre. Øj, pas på, der er en med en stenøks derhenne. Der. Der er en kiste, og den har jeg taget. Jeg har taget den. Jeg kommer lige til at se, jeg går godt der. Så er der en hernede. Hernede, lige hernede i hjørnet. Den er lidt dum at se. Øj, der er meget guff i den her, mand. Er du ved mig? Jeg vil lige hulle ud i ham. Jeg tager alarmet på, men det gør jeg også. Jeg skal nok storme dem. Hvis du løber sammen med mig. Altså, jeg er rimelig god tank lige nu. Så er der en kiste hernede i hjørnet, hvis du husker det. Lige hernede. Bum. Der var ikke en skid. Jo, der er det der. Du skal holde dig bag ved mig i hvert fald, fordi jeg hey, vent lidt, hvis du ikke har mad, så har jeg det her. Ja, jo, tak du. Ej, jeg fik engang med, hvad sker der? Det er med baked potatoes. Ej, come on, sådan der. Jeg har noget... Oj, gas mig, oj. Ja, jeg har noget. Jeg tror, han har set mig. Han spiste guldæble, fuck noget lort. Ja, jeg fik... Giv mig dine ting. Jeg tror, der kommer en, gå væk. Oj, ja, jeg så godt. Ej, kom nu. Dø, mand! Jeg var også med, mand. Ej,
det var vigtigt, at jeg fik ham, fordi at, jeg havde næsten ikke noget liv. Han har to ulæbler, ham der. Jeg dropper lige... Øj, der er pilemand her, den er ammo. Jeg dropper lige nogle ting til dig. Jeg har noget her. Der kommer en! What the fuck, bag ved mig? Ja, okay. Tag lige til chestplaten dernede. Ej, hvad fuck, jeg tror jeg fik den, mand. Og tag den på. Han går hen i hjørnet, han har ikke set os, mand. Jeg jumper ham. Jeg lige spiser guldæbel. Jeg jumper ham. Ej, fuck, jeg mistede lige ved det der. Jeg tager ham nu. Tak for det. Jeg tager ham nu. Han har ikke en chance. Han har træs. Jeg skal bare hit ham. Jeg har en stenø her. Den gælder for et stingsvær. Så har han ændret på den. Hvad har du egentlig der armor? Du mangler en hjelm, kan jeg se. Har jeg det? Jeg har en lortehjelm til dig. Ja, fuck det, mand. Tak for det. Der er 5 tilbage. Og du sagde, du havde pil. Du må egentlig gerne... Ja, og 16... Har du en bu? Så får du en bu. Her. Tak for det. Så sæt den ved siden af dit svær. Jeg sætter altid sværden på etteren. Fordi ja, det gør jeg også. Og sæt den ved siden af. Og det ved jo godt, at man bruger en bu. Eller... Ej, nej. Der er 5 tilbage. Ja. Ej, det var godt. Ej, hvor de tænder jeg, mand. Hoste. Hov, den der kiste, det kan godt være, der var mad i. Sig, hvis du mangler mad. Der er kiste heroppe. Der er stensvær her, mand. Det er lige så godt som iron, så det er det samme, vil jeg bare lige sådan sige. Ja. Der er kiste her, men jeg er sikker på, at de blev taget. Jeg ved godt, hvor der er nogle kister, der tror jeg ikke blev taget på træet. Vi kan godt prøve at gå derop. Jeg vidste, den var taget, den der. Det er det altid. Vi skal også lige holde øje med enemies. Er du med mig? Det er du. Husk at... du har svær fremme godt, det er præcis. Der er nogen, der laver jeg spiller med, der ikke har det. Altså, man skal altid have sit svær fremme. Ej, hvad sker der, mand? Vi er kommet op på træet her. Jeg tror desværre, at de er blevet taget, når der er en vej heroppe. Der er død en herhenne, kunne jeg høre. Jeg kan nemlig høre, hvor de dør i den her. Der er en kiste han. Jeg kunne ikke huske det, mand. Der er i den her. Ja, det er okay. Der var en pil i. Way, mand. That's good. Det er hardcore, mand. Jeg er også optifine på, skal jeg lige huske. Øj, jeg har fundet en kiste her. Lærer noget den her. Hey, gold chestplate. Og gold axe. Ja, der er mange, der tror, at guld er så godt. Du skal ikke skifte noget. Chain. Nej, det er godt. Nå, godt. Det er meget nice, de har fundet sådan noget. Ja, okay, fordi mange de tror altid, at guld er bedre end chain. Det er der i overhovedet. Nej. For guds skyld, mand. Guld er blødt metal. Husk at holde øje med de der sorte. Der er en chest herovre også, mand. Den har du kan ikke set. Jo, ja, det er den, jeg lige har taget. Nej, har du ikke. Pis, så var det. Ja, deadmatch. Det vil sige, vi er 1 mod 2 igen. Så vi får en deadmatch. Yes. Og lige det garanterer folk... en fucking dias værre, mand. Og jeg ved godt, folk, de kan virkelig noob den her server, men egentlig vil jeg ikke sige det, fordi... Det er en meget hyggelig chill server, i stedet for det der, hvor der er 500 spillere, hvor det er simpelthen så umuligt at vende. Hende er det egentlig mere hyggeligt, synes jeg i hvert fald. Ja. 10 sekunder. Hey. 7. 6. 5. Tag din bue frem. Jeg har en bue frem, selvfølgelig har jeg det, mand. Jeg vil godt sige 2, noget til dig. 1. Hvor fuck er han, mand? Hvor er han? Der. Øj, Anders. Du står hardscope på med buen. Når der er 1 sekund tilbage, så skal du skyde, fordi ja, så rammer du ham. Og du rammer ham 100%. Han går efter mig. Ja, det er godt. Det er godt. Bare blive ved at skyde. Ej. Kom her, mand, din lille satan. Ja, jeg har hittet ham 2 gange. Han har ramt mig kun en gang. Super ramt. Ja, jeg fik ham. Super ramt. Nu spiller han defensiv. Han har egen svær, så jeg bliver nødt til at spille defensiv. Han går efter mig nu. Jeg skal væk. Jeg havde gudskelov guldæben. Ja, jeg ramte ham igen, mand. Yes. Nej, kom til ham. Nej. Jeg tror nu. Ej! Nej! Oh god! Wow! Fuck! Tak for det. Så, Kasper. Den her gang, der måtte... Skal vi dig, mand? Fuck dig, mand. Jeg skiller den her på, så. Nej, bare ude. Her, jeg giver lige noget her. Nej, Kasper, jeg er ikke klar, mand. Den skader ikke den fisketang lige nu. Det der, det giver mig ikke noget. Hvad gør det egentlig? Så kan du opgradere. Hvad helvede, mand? Skal jeg lige... Hvad helvede? Sådan. Og jeg kommer der mange gange. GG, mand. Vandt jeg? Ja. Okay, jeg var også overpowered. Ej, du, vi fik ham da. Han var overpowered, yeah. Han spillede rigtig dårligt. Men det var gode skills med din buff. Men du har også spillet mange skudspil. Ved du hvad, YouTube? Ja, det er forskel på Minecraft buff-skydning i skydespil. Buff-skydning.
Ja. YouTube, tusind tak fordi I så med den her første episode. Vi ved ikke hvad næste bliver, men det er i hvert fald sådan en Minecraft Let's Play, hvor det ikke er sådan noget, altså på den måde I ved, ja, hvor det ikke er sådan noget survival, men det er survival games, you know. Altså det ikke er sådan noget, hvor vi laver en verden og sådan noget, men hvor det er sådan noget games hygge. Lidt inspireret af Gameplads.dk, kan man godt sige. Og så kommer der også noget gamert. Men det var første episode. Det er rent chill. Jeg håber I er nødt at se det, hvis I har lyst til at se den til enden. Det var rigtig, rigtig hyggeligt optag. I må have det rigtig godt alle sammen, så vi ses næste gang. Yes. Hey. Hey. Ej, den er ned. Sådan